Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag der skal jeg lave en mega spændende video, som jeg faktisk har ville filme til jer sindssygt længe, men jeg har bare ikke fået taget mig sammen. Men i går der var jeg i Plantorama med min mor, og hvis ikke I har set den video, så vil linken op i infokartsene. Men jeg var i hvert fald i Plantorama, og jeg fik købt en masse planter og nogle andre ting, og så fik jeg bare lyst til at hænge dem op, og det har jeg så gjort i dag. Så det den her video kommer til at handle om, det er altså en DIY på, hvordan man får sådan nogle her hængeplanter, som I kan se, jeg har hele vejen i mit loft. Jeg synes, det er mega cool, og jeg elsker det selv. Jeg synes, det er så fedt, og jeg bliver så glad, når jeg vågner om morgenen, og jeg bare ser de her planter. Og jeg synes bare, det er så fedt, det bliver, altså det er så dejligt. Man behøver selvfølgelig ikke være lige så ekstrem som mig og have været. Jeg ved ikke engang, hvor mange planter jeg har hængende. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg har 10 planter hængende i loftet. Hvad har jeg det? Okay, jeg har rent faktisk 10 planter i loftet. Det er fandme sindssygt. Det er faktisk ret voldsomt. Men i hvert fald, jeg er mega glad for det. Og hvis I vil lære, hvordan man gør, så bare se med i den her video. Jeg vil vise jer det step for step, og det er mega nemt. Enhver kan gøre det. Jeg har fået lidt hjælp af min mor til at hænge selve planten op. Men det er sådan set også vil vise jer i den her video, som nok er det sværeste. Især om det er super nemt, det er ligesom, hvordan man fletter den her ting rundt om. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her video, og så håber jeg, at I vil nyde den. Okay, så det første, du skal bruge, er natursnor. Jeg tror, jeg har købt mit i Harald Nyborg, eller Silvan, eller sådan noget. Så skal du bruge en saks og en krog til ligesom at hænge din potteplante op i loftet med. Så skal du til at klippe snore. Du skal klippe 8 snore i alt, fordi at det er det, vi skal bruge til en potteplante. Og de skal være cirka en meter lange, måske lidt under en meter. Det kommer også an på, hvor meget du vil have, din potteplante skal hænge. Men jeg vil altid hellere klippe for meget end for lidt, fordi det er også nederen, hvis man ender med at have for lidt snor. Herefter skal du så binde en knude i enden, hvor der er lidt plads, og så skal du til at opdele snoren, sådan så du samler to snore og ligesom opdeler dem, sådan så at du ligesom har et kryds med fire, hvis man kan sige det på den måde. Så tager du de to snore og binder en knude, og det gør du så med alle fire snore, hvis man kan sige det på den måde. Det er lidt indviklet, men I skal bare kigge på videoen, så tror jeg, I forstår det. I skal så vidt som muligt prøve at sørge for, at snorene eller knuderne på snorene er nogenlunde sådan ens, eller hvad man kan sige, altså at de er lige langt ude på snorene, sådan så at når det kommer til at hænge op af planten, at det ligesom er symmetrisk. Herefter skal I så opdele snorene og binde en knude med sidesnoren, hvis det giver nogen mening. Men igen, kan I bare se det på videoen. Det er lidt svært at forklare, men det er mere simpelt, end man tror, når først man er i gang. Jeg håber, I kan sådan forstå og se, hvad jeg mener. Men når I så har gjort det, så skal I egentlig bare sætte jeres potteplante på, og så ligesom finde ud af, hvor langt I vil have, den skal hænge, og så binde en knude. Og det jeg så gør efter, det er egentlig, at jeg tager og binder en anden knude over det, sådan så at jeg ligesom har noget, jeg kan hænge min krog i, eller hvad man siger. Når jeg så har gjort det, så får jeg hjælp af min mor til ligesom at hænge krogen op. Hun tager sådan en boremaskine, halløj, og så skruer vi den i. Og så hænger jeg ellers min krukke, og så klipper jeg snorene af der, hvor jeg synes, at de er for lange. For eksempel nede i bunden. Og sådan fortsætter jeg egentlig bare indtil, at hele mit værelse er fyldt med potteplanter i loftet. Så det her er altså det færdige resultat. Jeg håber, at I synes, det er cool. Jeg synes, det er fucking fedt, og jeg er mega glad for det.
Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Hvis I gjorde, så må I meget gerne give den et like. Og husk som sagt, at du vil se vloggen fra i går, hvor jeg var i Plantorama med min mor. Det var mega hyggeligt, og hvis ikke I har set den, synes jeg i hvert fald, at I skal smutte ind og gøre det. Hvis ikke du allerede følger mig på Instagram, må du også meget gerne gøre det. Der ligger også en masse billeder op af mine planter og mange andre ting. I hvert fald på mine stories rigtig meget. Men ja, og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige, end at forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!